Ja. Ja. Jamen, det synes jeg da helt klart, vi skal. Men ved du, jeg er lige mellem to numre nu, så kan... Åh, jeg får lige en sms to sekunder. Ad, hvor klamt. Marete. Du skal ikke sende sådan noget til mig. Nej, hold nu op. Jeg nåede sgu da at slette den. Mit navn er Jon. Delelelum med min telefon. Jo. Ej, Lisette, for fanden. Lad nu være med det der. Nej, jeg skal bare lige snyde med dig.